det der Philip fanget først nu? Nej, det er en anden Philip. Det er en anden Philip. Det er Prince Philip. Hvad var det, jeg skulle til at sige? Der var et eller andet, jeg gerne ville sige, men min hjerne, den er fuldstændig smeltet. My brain is a big goo thing. Er du cooked i dag? Jeg er så fucking cooked, Frank. Jeg er så cooked. Jeg har levet på 3 cheeseburger og en Red Bull i dag. Jeg skal op ad bakke. Det kan jeg ikke